Eksamenstiden, den er ved at nærme sig, og jeg ved ikke med dig, men jeg kan sgu godt mærke, at jeg er ved at være sådan lidt smånervøs. Ja. Men pyt med det, Anton, for vi har jo samlet sådan de bedste tips og tricks til, at vi kan overvinde eksamen. Så hvis du derude er i samme råd som os, så kan du følge med i den her video og se, hvad det er. Det første, du skal starte med at gøre, når du skal læse til eksamen, er at skabe et godt overblik. Hvad skal du egentlig kunne til eksamen? Godt tip er at gå ind og læse om fælles læringsmål, så du har en idé om, hvad forventningerne er, altså hvad du skal kunne. Og på den måde kan du koble undervisningen og pensummen op på det. Det er vigtigt, at du holder pauser og prioriterer dine hvileperioder. Mennesker de er forskellige, så nogle de trives jo bedst ved at læse om morgenen, og andre om aftenen. Og du skal bare gøre det, der virker bedst for dig. Jeg plejer for eksempel at bruge noget, der hedder Pomodoro-teknikken. Så jeg læser altså 50 minutter ad gangen, og så holder jeg pause i 10 minutter. Men altså bare fordi, at det virker for mig, så betyder det jo ikke, at det virker for dig. Så det vigtige det er bare, at du finder den metode, der fungerer bedst. Inden vi fortsætter, så tror jeg lige, vi skal et smut forbi nogle andre studerende og høre, hvad deres bedste tips til eksamenslæsning er. Jeg forbereder mig typisk ved at prøve noget i pensummet i forskellige segmenter. Så har jeg nogle fastlagt interval, så vil jeg prøve det med, og så kunne hoppe rundt med dem, så er det nemmere at have fokus over længere tid. Så jeg plejer at sætte min læsning, og så kører gamle eksamensopgaver igennem, og gamle eksamenssæt. Du skal altså også huske at få sovet ordentligt, fordi forskningen viser, at du lærer bedst, når du sover. På den måde får din hjerne lov til at bearbejde det, den har lært, så du kan huske det bedre. Du kan også med fordel dyrke noget motion eller noget mindfulness. Egentlig så er det vigtigste bare, at du også kommer lidt væk fra bøgerne. Og ja, altså at du ikke kører fuldstændig skør i at sidde i et lille bitte lokale med den vildeste gang eksamensstress. Og så husk. Hvis du har brug for hjælp, så ræk ud. Det kan være, at du kan snakke med dine studiekammerater om eksamen, eller måske har du en tutor eller en instruktor, som du ved, at du kan gå til. Det er i hvert fald rigtig vigtigt, at hvis du har nogle problemer, så snak med nogen om dem. Den forberedelse, du laver, den skal minde mest muligt om eksamensformen. Hvis du skal til en mundtlig eksamen, så øv dig på det mundtlige. Snak med nogen. Hvis du skal til en skriftlig eksamen, så terp eventuelt nogle gamle skriftlige eksamener for at øve dig. På selve eksamensdagen, så har vi her nogle fif til, hvordan du overvinder frygten. Du skal hype dig selv op, altså lave en Superman-pose, dans, syng, altså hvad end der booster din selvtillid, sådan så du forbinder eksamen med noget sjovt. Da jeg skulle til min første mundtlige eksamen, der valgte jeg for eksempel at dress up i suit og gå ind til min eksamen og bare own den, som bare er den største businessman i hele verden. Og nu forbinder jeg det faktisk bare med noget mega sjovt. Det kan du også gøre. Det behøver du ikke, men altså, hvad end der virker for dig. Gør endelig eksamen til en fest. Men måske ikke sådan en partyfest, mere sådan en wellnessfest. Selvkærlighed, det er bare vejen frem. Så gå en tur, se en serie på Netflix, eller hygge lidt med vennerne for at lade batterierne op igen. Det var simpelthen vores tips og tricks til, hvordan du kommer bedst muligt igennem den her eksamensperiode. Vi håber, det kommer til at gå lige som det skal for dig, og vi håber, du har nyt at se med i den her video.